Jeg mister jo min far i 2018, i november 2018, efter 6 års intens og hårdt sygdomsforløb. Lige så langsomt, så begyndte folk bare at stoppe med at spørge, hvordan man havde det. Anerkendte ikke på samme måde, at man faktisk stadig er enormt ked af det, og at man selv mange år efter stadig tænker utrolig meget på den, man har mistet. Og at man føler sig enormt ensom. At starte i en sorggruppe har jo gjort alt for mig, synes jeg jo nærmest. Jeg plejer altid at sige, at den har givet mig et sprog for noget, jeg ikke havde et sprog for. Et sprog, jeg ikke kunne. Det var et trygt og kærligt og åbent rum, hvor jeg kunne få lov til at dele alle mulige tanker. Det handlede ikke om at give gode råd. Det handlede ikke om at få fikset noget eller få repareret noget, fordi faktum er, at det her, det kan ikke fikses. Det kan ikke repareres. Det er fuldstændig, som det er. Så i stedet kunne man dele sine erfaringer og dele sine følelser, og så måske kunne drage fordele og nytte af det. Og det var bare enormt befriende. At være i en sorggruppe og så stå på den anden side, om man vil. Det har jo givet mig en vis evne til at tro på mig selv, synes jeg faktisk. Og til at navigere i det her fuldstændig kaos, sorgen den er. Og især ikke at føle mig så forladt og ensom og forkert.